Goddag alle sammen, velkommen til Folks Games. I dag, guys, der sidder vi og spiller noget Snow Simulator Game. Det der game der, som I alle sammen ser så meget af, og som I synes er mega fedt. Så jeg tænkte, jeg lige vil prøve det her på min kanal. Så som I nok ved, så jeg aner faktisk overhovedet ikke, hvad man skal. Men jeg har tænkt mig at bruge en masse Robux i det her game her, fordi jeg kan. Og fordi at jeg har lyst til at bruge Robux på gamet. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg synes, det er fedt. Det synes I er fedt at se, så jeg gør det for jeres skyld. Så husk, guys, hvis I er klar på at se mere af det her mega nice game her, hvor vi bruger en masse Robux og bruger en masse penge på det her spil her, bare fordi vi kan, så ved I hvad jeg skal gøre, så skal I smide den her video et like. Okay, to Ice Mountain, så skal man bruge den her for at komme til Ice Mountain. Ja, jeg vil gerne, nej, jeg skal ikke den her gruppe her, det vil jeg ikke. Men jeg har min egen gruppe her. Sådan der, jeg har lavet min egen gruppe her nu. Nu kan jeg add folk her. Vi skal have ham her med, vi skal have ham her med. Fordi det ved jeg, de ser med. Er der en til, der skal med her? Vi skal have den her Rej med der også. Han har sin egen gruppe, så han kan ikke join. Det er bare ærgerligt. du kan da bare join min gruppe, altså hvad fanden. Okay, ned med det der nu. House 2, er det mit hus, eller hvad? Jeg aner ikke noget om det spil der. Hey, der er noget herovre. Altså, I ved sikkert en hel masse spil. Så hvis I gerne vil se mere der, så smid videoen et kæmpe stort like. Husk at skrive ned i kommentaren, hvis du er en del af Folks Games. Skriv hashtag Folks Games eller Folks Gang ned i kommentarfeltet, hvis du er en del af mit gang her. Okay, guys, jeg er nu tilbage, og det eneste, jeg har fundet indtil videre, jeg kan købe her, så man kan se, det er den her, Adominable. Jeg ved ikke, hvad det er. En Abominable Snowmobile, den skal vi have. Boom, sådan det. Der er ikke noget at gøre der. Jeg vil have den her. Sådan det bare. Så nu har jeg købt den her for jeres skyld. Så har jeg bare været mega glad. Nu skal jeg bare finde ud af, hvor jeg får den henne. Hallo, hvor er den henne så? Jeg har lige købt den. Nu skal jeg eddermame ud og køre, det kan jeg godt love jer. Okay, nu er jeg med. Jeg skulle trykke på spawn. Lol. Okay, jeg er med nu. Jeg har spawnet den nu. Nu har jeg lavet den. Okay, nice. Jeg har lavet den nu. Nu har jeg fået min nye bil her. Det var den her, jeg vil købe. Jeg kunne ikke finde den. Okay, fint nok. Det er fint nok. Nu, den her, den kan jo bare sælge med det samme. Så nu tjener jeg bare penge, eller hvad, med det samme? Hvor er der mit penge? Får jeg penge nu? Åh, jeg får mega mange penge. Prøv at se. Penge, det stiger bare easy. Så kan du bare køre rundt her. Er det så bedst at køre sådan her zigzag her for at sælge, eller hvad? Eller for at få det. Så den her, den kører rundt, og så sælger den altså bare instant her. Jeg ved ikke, hvad er det der? Hvad gør det her? Jeg aner ikke, hvad det gør. Er det min backpack, der bliver fyldt op her? Hvis jeg har en større backpack, går det så bedre, eller hvad? Går det så, kan jeg så generere mere sne ad gangen, eller hvad? For lige nu, der stiger den pænt hurtigt. Vi har allerede 5.000 monies, man. Det går mega hurtigt der. Prøv lige at vente lidt. Vi kan købe en ny backpack, så. Skal vi lige prøve at købe en ny backpack? For den går kun op til 45. Det betyder vel egentlig, at den lige mangler lidt her. Yes. Okay, lad os lige prøve at gå her en gang og købe en større backpack her. Open store her. Vi kan se, vi kan få en huge backpack her. Har jeg købt den? Jeg har købt den nu. Okay, så skulle jeg have den her kæmpe backpack her. Hallo, hvem har stjålet min... Hvad laver den? Skaffer den mig stadig penge, eller hvad? Okay. Se, nu ser vi, om den går højere op. Det gør den ikke. No, så vi bare købe en større backpack for sjov. Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Hvad er det næste, vi skal købe nu? Okay, der er Frosty dernede. Vi skal måske have nogle bedre tools. Jeg kigger herinde i shoppen, ikke også? Kigger lige herinde. Der kan man altså få nogle... Den her, den sælger jo instant. Det er jo sindssygt genialt, at man bare kan køre den her, selvom man bare instant her. Der er nogle passes her. 2x money. Det er måske meget smart, ikke? Instant sell. Det har vi brug for det gør vi jo lige nu med den her. Jeg ved ikke, om det er måske... Det ved jeg ikke, fordi den anden der... Den anden der, man kan købe den der store en der, og så går det bare instant sell, ikke? Den her, det er egentlig meget smart, man kan bare gå rundt den her, man kan bare instant sell med den her, det tager. Der er ikke så lang tid at skabe penge med den her. Worth it. Rigtig, rigtig godt købt det her. Jeg må sige, det er nok en af de bedste køb, vi lige har lavet i dag. Det er jeg rimelig glad for. Hvad er det her? En TARDIS backpack. Og det er en kæmpe backpack. Men det, se, jeg tror bare, det betyder noget der. Men jeg ved ikke, hvad skal vi bruge en backpack til så? Skal vi bruge den til noget bestemt? Måske skal vi bruge det senere. Jeg ved ikke, hvad er det her? Frosty in the can. Hvad er det? Wow! Med den her kraft her af jul, så kan du nu sælge dit sne, når du gør det med en portable Frosty. Only works while shoveling. Okay, så den er jo ligegyldig. Den er jo ligegyldig, det kan man lige skal bare købe. Så kan man lige skal bare købe, og hvad er det her? Blizzard Bomb? Det lyder OP. Need more snow? This should do it. Det lyder OP. Og så kommer der bare... Okay, nå, så kommer der mere sne, eller hvad? Kan vi fjerne al sneen her, eller hvad? Kan vi løbe tør for sne her, eller hvad? Lol. Det lyder da rimelig lalt. Okay, så er der Fireball her også. Den er Ignite the Snow from afar. Jeg ved ikke helt, om det er bare sådan noget enkelt noget, man bruger. Eller hvad det er. Diamond Bomb. Saddleback.
Hvad gør den? Drop some salt and melt snow over a short period of time. Okay, så der er det sådan en, vi kan droppe noget salt, og så får vi sådan penge over med tiden. Lysvær! May the force be with you. Icelmaker. Jeg tænkte bare, at der er så mange cool ting, man kan købe, så jeg har mega meget lyst til at købe et eller andet. Men man kan lige så godt købe 2 gange money, når man spiller det. Det gider sgu da ikke... Jo kort tid man skal bruge på samme sne, desto bedre er det. Thank you, you will now receive. Du vil nu få 2 gange så meget sne. Oh god, når jeg sælger det. Men jeg sælger det jo nu, så... Det er jo instant selv, jeg har nu. Jeg synes, det ikke går meget hurtigt. Jeg skal lige herover og have noget dyb sne her. Okay, nu har vi fået den. Vi har også instant selv med den her maskine her. Men virker... Åh, prøv lige at hallo. Kan jeg lige læse om den igen? Jeg kan ikke læse om den. Eller kan man ikke læse om den? Sell you snow instant. Men det gør jeg også. Det er mega smart. Okay, så den her, der er de her maskiner herovre. Nogle af de andre maskiner, der kan man samle et x antal sne oveni. Og så altså på den måde, på den måde, så skal man sælge mere sne i gangen. Men det er jo lige meget, hvis man bare har den her, bare kører rundt og instant farmer sneen. Altså, der er jo ikke nogen grund til at købe andet. Det her, det er den mest OP maskine i hele gamet. Jeg har allerede tjent 12.000 bare på at køre rundt her. Nu får jeg altså også double money. Burde jeg gerne få. Jeg synes ikke rigtigt, jeg ser double money. Men det kan godt være, at gøre det. Prøv at være det. Jeg tror, det er double money, når jeg sælger måske. Det kan godt være, det. Det er rimelig rigtigt, hvis det er sådan. Kan jeg ikke køre herud? Får jeg sne herud også? Jeg får ikke sne herud. Okay, man skal jo bare køre rundt. Åh, der er masser af sne her. Prøv at se her, alt det sne, der er her. Åh, det er gode penge, det her. Det er rigtig gode penge der. Vi høster altså. Der er nogen der prøver at stjæle med sne. Det er altså ikke særlig rart, guys. Ej. Så der er også den her lava spiller. Tired of slow tools. Why not melt the snow with lava? Prøv lige, guys. Hvilke af de her ting her skal vi købe? Hvis vi skal lave en episode mere. Så eventuelt skriv noget i kommentarer også. Hvilke af de her ting her I godt kunne tænke jer at vi købte. Der er lidt af hvert. Og det kun jeg vil gerne vise de her ting her. Hvis der er nogen af de her ting her I ikke har set endnu. For eksempel lava splitter, fireball eller noget af det der, ikke? Og I gerne vil vide hvad der er godt. Eller hvis nogen af jer ved hvad der er faktisk så godt. Eller bare godt kunne tænke jer at se eller nice her. Og den her diamond bomb den lyder altså rimelig OP også. Okay, så der er en masse cool ting her. Men alt i alt så kan vi jo kan vi gå ud af det her. Det der. Vi kan også købe nye ting, som I kan se. Altså, der er jo ikke nogen grund til at købe noget af det der, tænker jeg ikke rigtigt. Det her, det er jo det nok det, noget af det smarteste der. Jo, den store der, fordi jeg tror, den er hurtigere til at samle sneen ind. Jeg tror, den tager sådan mere sne ad gangen. Det ved jeg ikke, om den gør. Det har jeg bare lige en fornemmelse af, at den gør det. Er det hvide sne her mere værd, eller hvad? Okay, vi har allerede samlet 20.000 ind her. Så, vi kommer til at... Jeg vil tro, at det her er ikke den bedste bil i hele spillet, egentlig. Det er da mega OP. Det er da sygt OP, den her. Prøv at se, man kan bare samle alt det her ind igen. Easy peasy. Der var lige ved at crash. Kan vi lige tage det her også her? Prøv at se her, jeg tror på ingen tid, der har vi virkelig, virkelig nået meget, kan man sige. Jeg ved ikke, om vi har brug for nogle større backpack der. Måske vi har brug for nogle flere tools. Jeg ved ikke, og det er også noget med, man kan også... I må endelig gerne komme med råd, fordi man kan også komme op til Ice Mountain. Og så tror jeg, man skal bruge den der for at komme derop. Men hvordan man får den, det ved jeg faktisk ikke. Hallo. Wow, det var lige før, det gik galt, det der. Hallo, hvad er dalen, du? Du kommer du lige der. Se, den der den store en der, den er altså også meget nice, vil jeg lige have lov til at sige. Se, hvor fedt det ser ud der. Den der store en er også meget nice. Den tager et større område af gangen. Den her, den farmer kun det, den lige kører over der. Så jeg tror, det er det, der sådan gør den bedre, kan man sige. Så vi er allerede sammen med 25.000. Holy shit, en start. Det siger jeg bare lige. Holy moly, en god start, vi har fået os her. Skal vi lige tage ind i shoppen herovre ved ham her? Der er sådan en dude herovre, jeg lige vil tage over til. Der kommer bare sådan 3 dudes, der bare flyver efter mig. Hallo dude, skal jeg lige invitere nogle flere til gruppen, eller hvad? Hvem er det, vi mangler? Er der flere, vi mangler? Lukas, han er... Jamen, jeg tror ikke, jeg kan se folk, hvis de er en gruppe, så det er bare ærgerligt. Okay, jeg ved heller ikke, om det giver mig noget, jeg har med i gruppen. Jeg ved ikke, hvad det gør, at vi er en gruppe. Jeg ved faktisk ikke, skal vi lige åbne her? Jeg ved ikke, for der står sådan en PlayStation Tools. Okay, Lars Push Shovel. Hvorfor skulle man købe det her? Det er vel det med her, man starter med. Så starter man ud med at købe det her Flamethrower. Det lyder OP. Vacuum. Terminal suit. You definitely won't be getting cold in this thing. Melt the snow as you walk. Når man går... Så får du gratis sne. Det er altså iskoldt. Og man kan få den der. Nå, det er lavasplæren. Så er der de her ting her. Så kan man faktisk se dem her, hvis man gerne vil købe dem. Okay, det er very nice der. Det er very nice. Kan vi lukke dernede her? Nå, det er sgu da ikke den her shop her. Det er den her shop her. Yes. Jeg ved ikke lige hvorfor. Laver den? Nå, okay. Det er fordi, man kan skrive koder. Okay, jeg ved ikke, hvad koderne er endnu. Men det kan man åbenbart. Jeg skal lige samle 550 her. Det tager heller ikke kun 1 sekund. Eller det tager heller kun 55 sekunder, det er heller ikke så lang tid. Hvor er min bil hen, når den er derovre? Jeg løber åbenbart for langt. Vi skal lige ind i bilshoppen igen.
Så vi hopper lige herind i. Og så kører vi lige herind. Kan vi køre indenfor? Hey dude, man. Vi skal lige herind og snakke med ham her. Og så skal vi se, ja, den er... Hvordan kan den koste så meget? Den koster 30.000. Are you goddamn kidding me, boys? Julemandens slæde. Derfor 225.000. Goddammit, det er dyrt. Men se, den er big blow her. Spørgsmålet er, om den er bedre. Den skal vi have. Så den sparer vi lige op til, og så ses vi lige om lidt. Jeg starter hardcode. Jeg ved godt, at jeg lige har startet med det her game, ikke? Men jeg indhenter alle de andre, der laver det her lige nu her. Kan I se det? På en episode, så har vi indhentet Komkin, Demandiel, Versing og alle dem. Så det er pænt godt. Er vi enige om det, guys? Jeg har allerede nu været at indhente dem bare på en episode. Hvad sker der lige for det? Jeg begynder at have mange vildere ting. Bare på grund af, at jeg har den her sindssyge maskine her. Fordi jeg ved noget, guys. I betyder så meget for mig derude, at jeg er villig til at spende Robux på det her spil her. For at come back in the game. For at come back in the game of making videos to you. Okay, jeg ved ikke lige for at snakke engelsk. Men jeg vil komme tilbage i gamet for at lave de her videoer til jer. Så husk, hvis du er en del af Folks Gang, Folks Games, så skriv hashtag Folks Games eller Folks Gang nede i kommentarfeltet. Smæk den her video et kæmpe stort like, hvis du er en del af Folks Gang, skrådstræk Folks Games. Og det ved jeg, at I er, guys. Så husk at smide videoerne her et kæmpe, kæmpe like. Lad os se, hvor mange likes vi kan ramme på den her video her. Fordi vi har lavet så sindssygt mange penge allerede nu. Og jeg kommer til at vise jer alle de fede features i det her game her, guys. Det er jer, der bestemmer, hvad vi skal se. Vil I gerne se et eller andet bestemt i det her game her, så skriv det også ned i kommentaren. Så skal jeg nok udforske det for jer. Hvis vi skal over og smadre den her ice boss der, det har I nok set. Men jeg skal smadre den 20 gange, hvis det er det. Hvis vi skal gå live med det her, hvad er vi skal gå live med det her, guys? Skal vi gå live med det, eller hvad? I don't know, man. Det finder vi ud af meget snart, guys. Når den her video kommer ud, og I skrevet alle jeres nice kommentarer. Jeg elsker, når I skriver kommentarer, og jeg prøver. Jeg er blevet en del bedre til at begynde at svare lidt mere på dem. Jeg vil rigtig gerne svare på jeres kommentarer, og være med. Hey, hvad det er? Blizzard is coming. Oh, Blizzard is coming. Snowball breaking much faster for a short period of time. Jeg kan bare ikke se noget. Det er sådan lidt problemet. Men okay, det er i orden. Sneen regenererer mega hurtigt nu. Der er blizzard, guys. Åh, hvor er det sygt det her, mand. Snestorm is coming to town. Nu har vi set det blizzard her. Det er jo virkelig cool der. Prøv at se, hvor meget sne der er. Det bader i sne. Det er snille. Det er totalt nice der. Jeg elsker det her sne her. Bare, woo. Det er faktisk mega, man bliver sådan mega afhængig af det. Okay, guys, vi ses, når jeg har fået de der. Prøv at se, jeg er allerede halvvejs, over halvvejs. Vi ses, når jeg har fået pengene, og så kører vi den der store en der. Det bliver nice. Okay, boys, jeg er nu tilbage. Jeg har masser af Folks Gangs med i chatten her. Folks Gangs for the win, boys and girls. Jeg tager lige en sidste runde her, så kører vi altså lige ned til shoppen. Der er ikke så meget sne tilbage her. Jeg har bare høstet alt sneen alene her. Mens de kører rundt på mega lange scooter. Der er også en anden dude, der tjener lidt penge ved siden af. Og det er mega hygge. Og der er kommet meget sne her. Prøv at se, hvor meget sne der kommer her. Det tager vi altså lige alt det her sne her. Go. Vi skal have sneen. Det er mega fedt, man bare sælger med det samme, synes jeg. Det ved jeg ikke. Det gør måske ikke den store forskel, men måske lidt, tænker jeg. Jeg ved ikke helt, jeg tror ikke rigtig, at min double up virker så godt, når det er, jeg selv er instant med den her. Men det kommer til at virke rigtig godt lige om lidt, fordi vi har nået næsten 100.000 monetas tjent på første video her. Og nu bakker jeg altså lige ind her. Jeg kan godt lide, at det sted laver sne, fordi der er også bare mega meget sne her, det kan jeg også se. Går vi lidt og starte med ham her dude her. Hey dude, jeg går til mig at købe den her Big Plow 85.000, den køber vi. Har jeg købt den? Ja, så tror jeg, jeg skal lukke, og så åbne igen, og så... Hvorhen er den? Der, spawn. Så skal jeg lige spawn den. Spawn. Godt. Jeg tror, den er spawn nu. Nu skal vi bare lige ud og hente den herude på parkeringspladsen. Den er stor. Jeg ved ikke, hvad fanden er min. Ja, det er min. Det var ikke min. Det er min. Okay. Sådan der. Nu er vi klar. Hvordan kører jeg? Hvorfor kan jeg ikke køre? Ja. Okay, jeg tror lige, går ind og ind i den igen her. Hallo. Gå lige ind. Er det ikke min, den her, eller hvad? Det er min, den her. Jeg kan ikke køre. Jeg kan seriøst ikke køre den. Jeg kan ikke køre den. Hvorfor kan jeg ikke køre den? Vi går ind og spawner den igen. Der gik et eller andet galt med at spawne den. Så vi går lige ind og... Hallo, vi går lige ind og snakker med ham her og siger... Prøv at høre, dude. Du skal lige spawne den igen. For du kan ikke bare... Jeg tror, den er spawnet nu. Nu tror jeg bare, man skal trykke én gang. Og ikke fire gange, ligesom jeg gjorde. Dude. Du er trying to steal my car. Okay, nu kører den. Sådan startede. Okay, det vidste jeg sgu ikke, man skulle. Hvorfor skal man det? Okay, nu den her, den samler man så sne. Okay, der er... Hvorfor er den så langsom?
Dude, kan du så flytte din truck? Det er mig, der var her først. Var der lige to af mig der? Okay, og hvad så? Så savner den sne her nu. Okay, men hvad var det nu? Der var også... okay, vi har allerede brugt en del Robux på det her spil her, må jeg sige. Okay, lad os se. Kan man ikke købe... Man kan købe instance selv her, men det tror jeg... Det behøver vi ikke. Det behøver vi ikke. Fordi det er jo den der... Det er jo dumt med den her. Vi har jo den anden der. Det giver ikke nogen mening. Så skal man bare samle 10.000 sne, og så skal man så sælge det. Den er jo kæmpe stor, den her. Det sejler rundt. Prøv at se, hvor stor den er. Det er bare den største plovmaskine, jeg nogensinde... Åh, vi kører herovre, på se her. Og så når vi sælger det, så burde vi altså få to gange monies. Altså bliver jeg meget hissy. Okay, der var lige noget i vejen der. Vi skal lige... Den er ikke så hurtig, den her. Så jeg er spændt på at se, om det er hurtigt worth it. Jeg vil gerne se, om den, jeg købte for 500 Robux, er den det værd? Er den... Den er... Altså, jeg har ikke kørt så lang tid, så havde jeg råd til den her. Så jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Nu håber på, at vi får rigtig meget her, for det er det... Det går lidt, jeg synes det går lidt langsomt, men der er ikke så meget sne at tage af her. Vi ser, der er ikke så meget sne. Der er næsten ikke noget sne at tage her. Der er virkelig lidt sne, og der er masser af sne herovre. Okay, den kører, den tager åbenbart ikke hele ploven der. Jeg kan se, jeg troede sgu den tog hele ploven. Det gør den sgu ikke. Den tager altså der, hvor den selv kører. Okay, nu begynder den at blive flyttet op. Bliver den så langsom eller hvad, så den bliver sådan gul. Okay, det ved jeg ikke. Der er en gave. Den skal vi have. No! No, jeg fik ikke... Okay, vi skal sidde her i 10 sekunder igen. Jeg troede lige fin gave. Jeg vil helt vildt gerne have en gave, altså. Hvorfor har jeg ikke klaret min quest? Remove 400 snow from the driveway of house 8. Det er faktisk en god quest her. Hvordan gør jeg det? Hvor er house 8 henne? House 12? Hvad er der herovre? Hvad er det her? Jeg glemte de der quests der. Okay, det er lige bare, hvis vi ser house 8 et sted, det er rimelig svært at se. Okay, det er i hvert fald ikke den der vej her, det er nede her. Det er snart den der er fyldt op her. Eller snart og snart, det ved jeg ikke, den er på 10.000 eller sådan noget snart. Men hvis vi skal lige se, om vi kan finde house 8. House 8. House 13. Det må være den her vej her i hvert fald. 12. Så må det være nedad her sikkert. Det er sikkert nedad her. Hvad står der? Vi ser lige her. Det er house. Det kan jeg ikke se. Det er nok heller ikke der. Så vi kører videre. Det må være hernede et sted. Vi skal lige klare den der quest der. Hvor er det quest henne? Er det her? Det er 7. Og det er 8 det der. Er det 6? Hvor er 8 så? Det må være her noget af så. Det var da utroligt. Jeg troede lige det var 8 det der. Okay, er det house 8? Det er house 5. Hvor er 8? Hvor er 8, guys? Er det house 8 så? Lad os lige prøve at se her. Hallo, house 8, hej. House 3? Ej, det er simpelthen åndssvagt det her. Hvor er house 8? Vi bliver nødt til at lige bakke. Sorry, guys. Ej, den er fyldt op. Okay, vi vil køre ned og sælge nu. Så finder vi lige house 8 bagefter på den anden. For det her, det går eddermame langsomt. Let's go. Sådan, selv. Selv, fanden. Nå, men den gør det nu. Nu sælger den. Okay, så får 140 per styk. Er det så dobbelt op? Så 140 per en sne, eller hvad? Nej, det skal da ikke per en sne. Er det det? Det kan godt være, det er per en sne. Det ved jeg ikke. Så mange penge får vi på sådan en runde her. Sådan en tur her. Okay, der er blizzard. Skynd dig selv sneet færdigt. Vi skal ud. Der er blizzard, boys. Okay, så det er... Cirka... Det er dobbelt, eller hvad vi har. Lad os lige se, hvad får vi på sådan en run. Vi havde også lidt penge i forvejen, skal vi lige huske på. Så sådan cirka 20.000, tror jeg, vi får. Lidt mere måske. Ej, vi får lidt over 20.000. Så får vi sådan cirka 20.000 på et run. Hvilket... er rimelig langsomt, faktisk. Hvor hurtigt kunne vi køre 20.000 ind på den anden? Okay, lad os lige skride herfra. Jeg ved ikke, den er ikke engang med selv sådan der. Det er fint. Vi løber bare videre. Vi tjener penge, mens vi løber. Det er fint. Og vi burde købe... Vi burde faktisk, jeg har en idé. Hvorfor køber vi ikke det der terminal shoot der, så vi bare får penge, mens vi løber? Easy money, siger jeg bare. Okay, der er masser af sne derude nu, og folk er rigtig, rigtig glade. Det er blevet dejligt blizzard vejr, men det er ikke... Altså, jeg synes ikke, vi tjener så meget på den, som det er. Jo, og så alligevel, så det var da okay, fint nok, men nej, det var den anden der, jeg synes altså, den var hurtigere. Jeg ved ikke hvorfor. Der var også mere, det var sjovere at køre på. Det var meget sjovere at køre på. Close, nu har vi lige spawnet den, så skal vi lige ud og hente den. Kan jeg ikke lige vende lidt? Vi skal lige købe noget her. Køber lige noget her. Hvor er den henne? Der. To gange speed der. Ja, vi skal lige løbe lidt hurtigere. Jeg er træt af at løbe langsomt. Tak. Thank you. Jamen, det var så let. Hvor er den henne? Den har jeg lige spawnet den. Vi ser, hvor hurtigt vi løber nu. Okay, lad os tage den her. Okay, go. Nu kører vi. Vi skal samle masse sne nu. Vi samler alt sneen her nu. Okay, se, det går... Det går hurtigere, det er sådan lidt en blanding. Nå, jeg skal altså lige finde house 8. 8, det var derfor, vi ville have den her ud. Det var 6, og det var 7 der. Woo!
Den stejler godt, den her. Hvad er der herovre? Det må være house 8 her, så jo. Det var det. Det tror jeg bare ikke, det var. House 9! Hallo, bil. Du skal ikke gå i stykker nu. Det er house, det er house 8! Ah, der er vi. Vi har fundet house 8. Vi skal fjerne sne foran her. Hvad? Okay, kan vi se questen, mens vi gør det? Ja, det er godt. Jeg ved ikke, om vi sådan... Det gælder herude. Det gælder ikke. Det skal være lige foran huset, åbenbart. Det er godt nok rip. Okay, vi bruger den her, fordi... ja, den er hurtigere end vores skovl. Vi har ikke købt noget andet, jo. Okay, vi skal 400 sne, så vi... Wow, kunne der ikke lige komme sådan en snestorm nu? Så vi... der er lige noget her. Ja, vi starter lige lidt op af der. Det skal I ikke tænke på. Der er mere sne der. Jamen, det går godt nok langsomt. Der er jo ikke så meget sne foran sådan et hus. Kunne du ikke have sådan lidt... Gælder det her også, eller hvad? Det gælder det ikke. Det skal være lige foran her. Ej, hallo. Hallo. Godt nok en trist mission, vi har fået os her. Vi skal bare køre rundt her. Okay, kan vi ikke bare vende tilbage til dig senere? Hvad får vi ud, når vi gør det? Hvad er det der? Ice? Kan jeg sætte is på, eller hvad? Crestlock is, okay. Jeg ved ikke lige hvorfor, at man må gerne sætte is til. Jeg synes også, jeg sejler rimelig meget rundt, så man skulle måske tro, der var noget is. Dude, get away from my snowman. Det her, det er mit sne. Og jeg skal altså samle helt meget. Okay, vi må lige være tilbage, når der er kommet lidt mere sne. Vi kan se, at vi allerede samlet 8.000 nu, bare på at lade rundt, ikke? Jeg går altså hurtigere i den her. Altså, lad os se, hvor hurtigt får vi. På, lad os se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. På hver 6. sekund får vi 1.000. Så det vil sige, for 10.000 sne, det tager et minut. Eller hvad? Nej, det kan du sgu da ikke forlade net. Vi får... 1000 sne per 6. sekund, ikke? Så for 10 sekunder, så er det så 10 gange 6, det er 60 sekunder. Okay, så 10.000 tager et minut. 20.000 tager altså derfor cirka 2 minutter. Så 2 minutter tager det for mig at få 20.000 sne. Ergo er den her, den er hurtigere. Jeg ved ikke, om jeg har regnet forkert. Hvis jeg har regnet forkert, så er det færre nok. Men 2.000 sne, 20 minutter, eller 2 minutter. Eller 20.000 monies med den her 2 minutter. Rimelig easy, vil jeg sige. Jeg ved ikke, hvad I tænker. Jeg tænker i hvert fald, det lyder sådan rimelig OP. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan den anden skulle være bedre. Det tog, der er ikke sådan måske 5 minutter at fylde den op, eller sådan noget. 5-10 minutter at fylde den op. Fordi den er klodset. Den er langsom og mega tyk. Den her, det er bare at køre over det. Og så sælger man. Det er altså mega smart. Nå, skal vi se, om vi klarer den her quest der. Hvilket vi gerne klarer. Hvad er det der? Den er nice. Den er gravko. Kan vi købe den? Den er mega nice, den der gravko derovre, mand. Den ville jeg gerne købe. Hvis man kunne det, så ville jeg være rigtig glad. Det kan jeg vel sikkert ikke, fordi jeg synes ikke, jeg har set den inde i shoppen. Okay, det vi skal nu. Vi skal forbi det her hus. Ej, hallo. Er det her? Er det ikke house 8 der? Det er house 8. Guys, især mit sne. Jeg kan jo ikke fjerne det sne, når I nakker det. Okay, der var lidt sne der. Der er ikke så meget sne, og det kommer heldigvis nyt sne sådan okay hurtigt. Vi er nødt til lige tage... der var godt sne der. Og der er også noget godt... Kan vi få det her sne herovre i hjørnet? Ja, det kalder jeg eddermame med en barbering. En barbering af sne. Okay, der er kun 10% tilbage, det kan vi godt lige klare. Go. Okay, det er ikke fordi den stiger særlig meget her. Hallo, hvorfor? Er det ikke house 8 der? Ej, døren er åben. Døren er åben. Hey, dude. Hvad? Hallo, åben den er. Okay. Ham der, han er virkelig ivrig. Prøv at høre, jeg skal ind her nu. Kan du så åbne den der? Hvorfor er det ham der dyven der, han åbner sin dør? Sådan, der er ikke mega random, han begynder at åbne sin dør, men okay, fair nok. Der kom meget procenter der. Hvorfor åbner han sin dør? Han må virkelig være glad for mig, siden jeg åbnede døren. Han må virkelig være glad for mig, siden jeg gør det her. Jeg er klar den. You need a new quest. Quest completed. Så fik jeg kun det. Det var jo mega lort. Det var mega ringe. Begin. Help. Defeat 5 bosses, ja, det må vi lige prøve en anden gang. Det her, det er altså virkelig cool, og jeg vil runde den her video af nu. Husk, I har fået alle de informationer om, hvad I kan gøre for at påvirke de her videoer her til at blive det lige præcis det, I gerne vil se. Ja, guys, der er ikke så meget at sige, vi runder den af, og hvis du endnu ikke har subscribet og endnu ikke er en del af Folks Games, #FolksGames, jamen så husk selvfølgelig at smide subscribe. Både for det, men også for selvfølgelig at holde optaget på kommende videoer derude i fremtiden. Prøv lige at vente lidt. Der er også en anden mand herinde. Hvad kan han? Prøv lige, det skal vi lige tjekke ud hurtigt, inden vi runder af. Hallo, dude. Står under. Vi kan få det. Vi skal have et pet også. Vi vil da tage et pet. Hvad koster de? Er de gratis, eller hvad? Need code. Ej, hvad er koden for den her, guys? Jeg skal have koden for den der. Kun 50.000. Dragon. Okay, jeg vil have den her. Den er meget på hænder.
Den er meget pænere. Jeg ved ikke, dragen er også meget sød. Jeg har jo allerede en kat. Jeg har jo allerede en kat, så behøver jeg ikke noget kæledyr. Det er hvad de ved, hvad koden er her. Wow, er du okay? Er det skrevet der? Jeg kørte galt. Ja, jeg er okay. Ja, jeg er okay. Ja, yeah, okay, guys, vi runder den af nu. Tusind tak, at vi så med. Tusind tak til jer, der var med i min video her og chillede med mig og hyggede med mig. Vi runder af nu med min røde skovl. Pæn farve, by the way. Skal lige have en dyk. Dyk. Okay, vi runder af nu. Det sidder der, der sidder og fjolle med jer. Ej, der er lysvarm der. Okay, jeg stopper med at fjolle med jer nu. Vi ses. Hej, hej.